For naturligvis kan I det. Well, of course you can. Hej med dig, hej med mig selv, hej med dig, kom og vær med. Hej med dig, hej med dig selv, hej med os, kom og vær med. Hej med dig, hej med dig selv, hej med os, kom og vær med. Hej med dig, hej med dig selv, hej med os. Kom og vær med, hej med dig, hej med dig selv, hej med os. Kom og vær med, hej med dig, hej med dig selv, hej med os. Kom og vær med, hej, hej. Leg og lær, bare en række.